Casper Hortvig este angajat în departamentul resurse umane la compania IT Online Plus din Odense. Este dislexic și numeroasele greșeli de ortografie l-au costat un loc de muncă în trecut. Multă vreme el s-a resemnat cu faptul că era ușor să vorbească, dar dificil să scrie. Eu am încercat să fiu opsagt pe grund av ordblind. Så det tog mig lang tid at komme over det. Jeg mister modet hver gang jeg ser et blankt stykke papir. Jeg bliver ikke inspireret af det. Jeg ved ikke, hvor jeg skal starte. Det er bare rigtig ærgerligt. După ce inteligența artificială a devenit mai răspândită în ultimul an, a căpătat mai multă încredere. Skriv en mail til min udlejer om, at jeg har behov for en ekstra reservenøgle. Skriv beskeden som en mail. Lad den være professionel. Cu ajutorul unui website, el elimină greșelile de ortografie, iar noua tehnologie îl ajută să scrie texte. Det der er lækkert, det er, at jeg jo bare trykker på en knap, og så hører den, hvad det er, at jeg gerne vil have den til at gøre, og så gør den det. Måske bliver det et lille kvantespring for ordblinde og andre med skriftsprogramvanskeligheder. Og det gør det, fordi det selvstændiggør den ordblinde. Men jeg snyder en lille smule. Hej, jeg skal udvikle på feedback. Inspirer mig. Det er kortere. Jeg synes, den er for lang listen. El poate cere ChatGPT să-i citească textul sau să-l formuleze diferit. Første gang, at jeg åbnede skulle sikkert, var en vanvittig følelse. Det var som at få en stemme i den skrevne debat. Dyslexia Association susține că inteligența artificială va facilita accesul dislexicilor la educație și la un loc de muncă. Det er jo bare at give den ordblinde et redskab, der kan fungere på lige fod med alle andre, og give dem muligheden for rent faktisk at være lige så intelligent på skrift, som man er i virkeligheden. En sprogmodel, den kan vrøvle, den kan skrive noget, der er direkte forkert, og det skal du lære at læse kritisk. Jeg opgiver ikke, når jeg skal til at skrive. Jeg er stærkere i mit verbale udtryk, og nu kan jeg også få den styrke med ned på papiret. Perfekt, den vil jeg gerne bruge. Aproape 12% dintre elevii din clasa a noua sunt dislexici, potrivit Ministerului Educației din Danemarca.